Jeg befinder mig her på en fodboldbane. Der tænker I nok Brøndby, men nej, nu vil jeg forklare jer hvorfor. Jeg så jeg sgu ikke lige. Nu skal jeg fandme lige til at tage et straffespark. Det kræver tydeligvis mange års træning, så derfor har jeg bragt en Brøndby-ekspert med. Ej, det er bra. Kom bare. Ja. Hold kæft, det var vildt skudt, mand. Brøndby får det win. Nu skal vi finde ud af, hvor høj den bold var med hjælp af sinus og cosinus. Askes katte. Jeg vil gerne have, I videre hjertelig velkommen til Brøndby-fanen Finslikker. Ja, når I se mig der, var. Jeg stod bare bag tavlen. Nu vil jeg forklare jer, hvor højt der er fra den jord til den, der overligger der. Som I kan se, så er der en bold her. 10 meter til overliggeren. Og der er 30 grader fra det her skyde, og nu vil jeg bruge sinus, fordi at, hold kæft, det er træls det der. Herover, hvis du lige peger, ja, det er sinus. Ligningen, det er sinus A, fordi det er vinkel A, okay. Det er det samme som linje A, divideret med C. Og vi ved, at C, det er 10, så derfor skriver du bare A er lige med A, divideret med 10. For at fjerne de 10 tal, vil vi gerne have A lignende, så derfor skriver vi gange 10, 10 gange herover. 10 gange sinus, altså A, er lige med A, divideret med 10 gange 10. Altså det samme som gange 10 gange sinus, er lige med A, som giver 5 meter på fucking den lorte lommeregner. Køb en fucking håndsæbe, Bilkat! Det spørger dårligt! Se hvor de kigger,